sker. Jeg tror, det er en svær balance. Ja, får vi også målene her samtidig. Altså, jeg tror, det er en svær balance, når han egentlig fører 2-0, og han føler måske, han kan tage en 3- eller 4-0 sejr og give videre. Men når skifter først får scoret det her en vigtig mål til 2, så begynder Lilius at være lidt mere nervøs i det. Han skaber ikke rigtig noget offensivt, og han prøver bare at holde på den og trække Tim ud af kampen. Og der er det bare cadeau til skifter, som tror på det til det sidste, og får egentlig givet et fint resultat videre til Aaron. Fint klappet ind her også, Akke. Ja, vi må sige, at den lige time med grøn, det kunne, som vi også snakker om, meget vel være det at gøre forskellen. Det er også godt lavet, hvis det er med vilje. Den her, hvis jeg der, lige den der, så kan man prøve at lave en lak buketa. Hvis det ikke var meningen, så, eller hvis det var meningen, så er det rigtig, rigtig godt lavet. Altså en god aflevering ind til Cristiano, så kommer den her, som vi, ja, vi ser hver runde af i Superligaen. Indspilningen og sådan en skudfinde på første spring. Og der er også rigtig mange gode takter i det. Han laver lige et heel-to-heel flik, inden han laver afleveringen, som gør, at Lilius ikke kan nå at stoppe den her aflevering, som han måske godt ved kommer. Som, ja, vi ser målet her. Og så kommer Aarhus jo egentlig tilbage i kampen, men så derfra så bliver det bare en stor rod for begge mandskaber. Ja, det må man sige. Det virker ikke til nogen af dem egentlig for kontrol over kampen efter 11 måneder af Aarhus. Stadig vil vi gerne op og score forståeligt nok, men Aarhus får rigtig, rigtig mange bolde gratis, vil jeg med sige, hvor han slet ikke udnytter det. Og det kommer også egentlig meget fint til at ind på. Ja, specielt det her. Ja, man kommer hurtigt tilbage her. Så det, som Aarhus og Hassan også siger, det er, Frederik var faktisk ikke altså, sådan specielt kynisk i forhold til at holde i bolden, så synes jeg på at trække ud først til alder. 1-1 her, og er du sporkone? Jamen, det er jeg. Altså, jeg vidste jo godt efter... Ej, nu skal jeg heller ikke være sådan alt for meget-agtig. Det var en hård kamp, især efter sidste kamp. Det er der ikke nogen hemmelighed. Så at få sejren hjem til holdet nu, det betyder rigtig meget. Man kunne også godt se det på jer og høre det på jer. I var meget højlytte. Ja, det var også lidt... Altså, det var jo den her sådan... Hvad kan man sige, periode af sidste sæson, hvor det sådan gik galt. Vi fik 1 point sidste uge, og nu allerede med 3 point, så er vi ligesom over den sådan mentale hump der. Og så er det bare sindssygt vigtigt at få en sejr over Vejle her, direkte konkurrent om top 4. Nu nævner Hassan det her med, at man skal bruge alle knep, og det her det måske kan være et knep, at barnet han råber, så fortjent. Altså er det et knep, eller er det bare glæde? Nej, det er ikke et knep. Det er sådan, barnet er, og det er sådan, vi er meget energiske på scenen, og det er noget, vi tager med os ind i spillet. Det er slet ikke noget altså imod Arrow eller modstander eller noget som helst. Det er bare for at gejle os selv op. Og Arrow, det blev et, som man sagde, en lidt rodet affære. Hvordan ser du kampen? Jeg synes, jeg ikke skaber noget i første halvleg. Jeg synes, han sidder på første halvleg. Og så skifter jeg formation, og så scorer jeg til 1-1. Og så efter det, der synes jeg, det er for dårligt af mig, at jeg ikke får scoret en bas. Han giver mig bolden så mange gange de sidste 5 minutter, hvor jeg har så mange muligheder for at lave et mål. Altså ikke, at jeg har chancer, men jeg har optræk til chancer, hvor jeg synes, at jeg skal være bedre. Jeg forlanger mere af mig selv i hvert fald. Altså, hvordan vil du beskrive jeres sæson indtil videre? Altså, det har ikke været en god sæson. Det har det ikke. Det viser tabellen også, og ja, det har ikke været godt nok. Hvad skal I gøre for? Ja, det er svært at sige nu. Altså, ja, det har bare ikke været godt nok. Og det er top 4 er vel lukket? Ja, det tror jeg, den er. Vi tager en kamp ad gangen, og så må vi bare få højeste placering på tabellen. Højeste placering på tabellen. Det lyder ikke som en klassisk Vejle. Hvad siger du? Man har også selv sagt, at den bedste kamp, han har spillet i den her sæson. 100%, men der skal bare altså, noget ekstraordinært til, hvis man skal slå ja, spillere som Fredberg, som har et rigtig, rigtig højt bundniveau. Men ja, jeg synes, han fortjener mere, end det, han egentlig får. Bare jeg synes, han har optrækt til rigtig, rigtig mange muligheder, men som man også selv siger, han mangler lige det sidste, den sidste vinkel, det sidste finte for lige at få scoret. Ja, Fredberg, altså, jeg ved ikke, om han sidder og lytter lidt med på, hvor der bliver snakket om ham. Han siger det også selv, altså, at han bygger et angreb op, og der scorer han, og det er noget, han gerne vil have mere med i sit spil, det er, at man bygger flere angreb op. Ja, og det kan jeg også godt forstå, fordi man bliver meget hurtigt fokuseret på at smække den her kongebold, der stod og lave det her move her. Og 3-0 til Lillelys, vi hører også One Way. Et specielt interview med One Way, der er meget kritisk over for selv. Stor ro selvfølgelig også til Lillelys, men det vidner vel også lidt om, hvor Randers er som mandskab. Ja, altså taber fortjent i dag til Brøndby, og ja, altså måske den kamp, man forventede, at de ville få pointene, men det begynder også at hobe sig op nu, som vi også har snakket om, og jeg holder fast i det med, at jeg godt kan lide, at de er reflekterende og godt selv ved, at altså, der er noget, der skal ændres på. Og det er vigtigt, og så handler det om også at kunne gøre det i praksis, fordi at clock is ticking. Ja, der venter altså nogle vigtige kampe
for Randers selvfølgelig. Jeg fik lige præciseret det for lidt siden. I næste uge møder de altså OB, men de har både Esbjerg og ja, Nordsjælland, som ligger under stregen tilbage. Og der er selvfølgelig det er nogle vitale kampe for dem, hvor der helst skulle. Stor sejr til Brøndby her, og hvad går igennem dit hoved? Jeg spiller lort. Det er sådan det, der går igennem mit hoved. Jeg spiller bare fucking dårligt, og det er selvfølgelig Lille Lys Fortjeneste, som bare spiller sindssygt godt. Ja, han er brandvarm, spiller rigtig godt, lukker mig sådan stort set ned. Jeg har et par chancer i første halvleg. Blandt andet med Root, tror jeg, hvor jeg bare vælger at lave en skudfinde, i stedet for bare at skyde den ind. Men udover det, så sidder Lille Lys fuldstændig på det, og ja, der er ikke så meget at sige. Det fortjener, han vinder. 3-0 også, ja. Altså, er det fordi, at Anders gerne vil måle sig med en klub som Brøndby? Er det så ondt her? Nå, altså, man kan sige, med den position, vi ligger i ligaen lige pt, så er der jo ikke så meget, der snakker for, at vi skal måles med Brøndby lige i øjeblikket. Men selvfølgelig så havde det været dejligt at gå op og tage 3 point, men ja, bare ikke i nærheden af det niveau, der er påkrævet for, at vi kan vinde den her kamp, når jeg går ud og leverer sådan en omgang lort. Og hvad med en grøn? Prøver vi ham at se næste uge? Det håber jeg da. Nu har han døjet med lidt småsygdom her, og det er derfor, han ikke har spillet den her uge. Men forhåbentlig får vi ham se næste uge. Det er sindssygt vigtigt. Vi sidder over, så møder vi OB, så det er en vigtig kamp, men ja, det bliver også sindssygt svært. Det skal nok blive bedre one way. Og herover så er det jo en anden snak. I får jublet rigtig meget, og Dingo han får også lige nævnt det her med, at nogle gange så barne han godt på at sige nogle ting lidt højt, som modstanderen hører det. Ja, det sådan er barne jo bare, han snakker hårdt og tydeligt. Det er også noget, både mig og Frederik har bedt ham om, når han skal sige noget, fordi det nytter ikke noget, han sidder og visker, så man ikke kan høre det selv. Så sådan er det jo. Og hvor tilfreds er I? Vi er meget tilfredse. Det var en rigtig, rigtig vildt kamp. Nu går vi ud af den her uge med 6 point, og det betyder, at vi stadig er med, godt med top 4-race. Jeg mener, Mikkel sagde, vi var nummer 3 nu, hvis vi vandt i dag. Så det er rigtig dejligt at slutte godt af i den her uge. Og hvad kan vi så forvente af jer i næste uge? Du kan forvente, at vi spiller, som vi gør i dag. Vi begge to får personlig sejr, og ja, vi følger godt med. Og ja, der er ikke så meget at sige andet. Og hvor vigtigt er det for jer? Altså, I jubler meget højt ved de her scoringer her. Altså, er det momentum, eller er det fordi, den her grimme nederlag sidste uge? Altså, det er ikke så meget at gøre med modstanderne. Det kan jeg også se. Det, uanset hvem vi nu møder, så kommer der stadig jubel. Det har bare noget at gøre med, at vi går meget op i det. Vi har en vindermentalitet og et sammenhold, som gør, at vi vinder og taber for hinanden. Og derfor er vi bare så engageret i det her. Og det betyder meget for os, når vi scorer. Og det, ja. Og det er jo også, selvom det er 5-1, så bliver der jublet. Ja, det er fordi, det også betyder meget for en personligt jo, at få et godt resultat og bidrage så meget som muligt. Og der er også noget målscore, der også har en betydning, så derfor betyder det også bare meget, man ligesom holder clean sheet, men stadig også score, ikke? Så er jeg bare glad for min præstation i dag. Jeg har normalt meget, eller det har jeg også nu, meget respekt for One Way som spiller, og jeg kan super godt lide dem, så det, jeg er selvfølgelig ærgerlig over, at de er i den situation, som de er. Men sådan er det. Det er jo en konkurrencesport, jo. Så. Der bliver snakket om vindermentalitet, og det snakker jeg